Nu er han klar. Nu skal han vise jer, hvordan for farlig faktisk den her er. Ja. Prøv at se, det er bare en bølge. Hop på den. Skal jeg gøre det? Man kan næsten ikke hoppe på den. Godt, og vi har selvfølgelig også altid en forhindringsbane. Jeg tænker, vi lige skal prøve at gå igennem. Det gør jeg så ikke. Så skal man igennem det her rør. Vi klipper lige, når hun kommer helt ned. Klip! Så kommer hun ud der. Så. Nej, nu kom dækkerne. Dækkene. Wow, hun er bange for edderkopper. Hvor er det? Ja. Så man kommer igennem det der. Det her net. Og vi prøver faktisk at gøre